stort tillykke med dagen. Håber, du får en fantastisk dag. Hej Victoria, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en god dag. Tillykke, Victoria. Jeg håber, du får en fantastisk dag på Fle. Jeg glæder mig i hvert fald til at fejre den med dig. Du er den bedste. Hej. Anset hvad jeg laver, uanset hvor jeg står, ved jeg min amigo, han er med mig, hvor jeg går. Anset hvad jeg laver, uanset hvor jeg står, ved jeg min amigo, han er med mig, hvor jeg går. Han går med mig, med mig, med mig, hvor jeg går. Med mig, med mig, med mig, hvor jeg går. Tillykke med fødselsdagen, Victoria. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk dag, og du bliver fejret af dine venner og din familie med kage og gaver og bare møgforkælet. Det er efterhånden ved at være rigtig, rigtig lang tid siden, vi sidst har set hinanden, hvilket er rigtig ærgerligt, men du går jo også på efterskolen, hvor jeg også håber, du har det helt vildt dejligt. Jeg glæder mig til, at vi ses igen, og forhåbentlig bliver det meget snart. Jeg håber bare, du får en helt fantastisk dag. Så hjerteligt tillykke med fødselsdagen. Vi ses. I dag er det Victorias fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hej Victoria. Rigtig hjerteligt tillykke med din fødselsdag. Din skønne veninde Mathilde fandt på den idé, at vi skulle lave den her video til dig. Og det synes jeg selvfølgelig var en rigtig, rigtig dejlig idé. Jeg sidder herinde på min skole tidlig mandag morgen og har ingen mennesker, så har meget stille. Men Victoria, du er en fantastisk dejlig veninde, og jeg elsker dig rigtig, rigtig højt. Du er en af de veninder, jeg har det allerbedst sammen med, og jeg er rigtig glad for alle de ting, vi har sammen. Jeg håber på at se dig herinde på Sankt Anna næste år. Må ikke? Please? Ej, det tror jeg. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag, Victoria, og nyd den over på efterskolen. Vi ses snart. Hej. Hej René. Tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en dejlig dag. Vi elsker dig. Og håber, at dig og Bo snart kommer sammen. Hej Victoria. Glædelig fødselsdag. Jeg håber, den bliver rigtig, rigtig dejlig. Du får en god dag med masser af gaver og sol, og jeg vil sige, at det har regnet her på tirsdag. Jeg ved ikke, om der er nogen, der ikke har været så heldige i år, men året har heller ikke været så langt endnu, så men vi krydser fingre for, at vi får sol, at der kommer sol til din fødselsdag. Jeg håber, at du får en rigtig god fødselsdag, og at den bliver dejlig og skøn og sjov, og du sammen med dine allernærmeste, selvom jeg nu ikke er inviteret, men altså, sådan kan du gå. Jeg driller. Du er sød og dejlig og skøn og smuk, og jeg savner dig virkelig meget. Og vi må lige finde ud af det på et tidspunkt, så det kan vi altid snakke senere. Vi skal ikke bare sige, at vi snakkes ved. Og tillykke med fødselsdagen. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so. Tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du får en god dag. Og vi elsker dig. Ja. Vis. Hej. Tillykke med fødselsdagen, Victoria. Håber, du får en mega god dag. Det er dejligt rum i mig. Ej, jeg elsker dig, Victoria. Håber, du får den bedste dag. Dagen er så fuld af anemoner, fuglefløjt og farvespil i lyse kroner. Natten fuld af farlige dæmoner.
16 år, Vicky. Jeg håber, du får en rigtig god dag og bliver fejret rigtig godt i familien. Får nogle gode gaver og en masse kage. Jeg elsker dig. Hej, tillykke. Ja, hej Victoria, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du har en god dag. I dag er det Victorias fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun ønsker sig. Med dejlig chokolade og kager. Tillykke, Vicky! Tillykke, Vicky! 16 år! Nu må du købe alt dit alkohol selv. Wow. Tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du får en rigtig god dag på flæ og får en masse kage og bliver fejret med En hel masse gaver og mad. Rigtig god mad, Ja. for det fortjener du en virkelig. masse mad. Du fortjener virkelig at blive fejret rigtig godt. Ja. Fordi du er simpelthen, du er en af vores allerbedste veninder. Og Ja. du er der altid, og man kan altid Man snakke kan med dig. altid stole på dig. Ja. Selvom du bor rimelig langt væk Ja. Sønderjylland. Det er ret langt væk. i den anden ende af Danmark. Ja. Det er fedt. Det kunne ikke rigtig blive længere væk. Men vi håber, du får en helt fantastisk dag, og jeg er blevet rigtig glad for den her video. Ja. Ja. Vi elsker dig, Vicky. Jeg elsker dig rigtig meget, og vi håber, du får den allerbedste dag. Ja. Vi ses snart forhåbentlig. Hej, Vicky. Hej!